Hør Michael, mine sensorer har opfattet, at vi mangler mælk. Så er der sat KC igen. Du ved jeg ikke bryder mig om, når du bruger turboen! Ah! Michael! Hør Michael, hvor er du henne? Kit, jeg kan ikke finde mælken. Prøv at kigge foran dig. Nå ja, det er rigtigt. Michael, det federe Michael. Det er korrekt. Michael, det der har vi snakket om. Nej. Hop, Michael. Ikke nu, Kit. Så er mælken i hus. Husk at sætte den i køleskabet. Okay. Du kører for stærkt, Michael! Nej, ikke noget. Du kører for stærkt! Ikke noget. Du kører for stærkt! Michael, jeg kan ikke lide det! Jeg bryder mig ikke om det. Du ved, jeg ikke kan lide, når du bruger turbo.